Hvad er nu et gas gauge på en lipo-lader? Hvad måler den så? Gas gauge. Prøv på mål om, hvad der er gas ud af den. Normalt så vil det jo bare have en temperatursensor, men det er så gas. Gas gauge. Det har jeg ikke brug for. Jeg kan gå ud fra det her. Nå, ja, det går live nu. Så. Okay. Nej, det er først ikke helt lov. Er nogen af jer? Virker det uden at ændre linket? Nej, fordi det var et helt link, altså. Nu virker det. Og så må man være sendt til noget af reaktionen. Men man skal jo lige op. Så vi skal bare ligge i. Nå, kan vi ikke fjerne kassen? Der sejrer været med væk. Lipo-batteri og charger. Så det læser jeg. Der sejrer været væk. Hvis vi fjerner kassen, og så genstarter så. Ja, så burde det være det. Det har jeg ikke gjort. Der må være en kasse. Ja. Ellers skal batteriet til lidt nu. Det er ikke så rigtig lavet kasse. Hvor kan den være? Finder jeg det over. Det er bare en... Det er altid bare et spænding på. Det er jo sat 6 uger i allerede. Ja, jeg går i gang, ja. Eller også så er den, som er bare spillet. For penge. For penge? Så slukker den for solcelleudbuddet, når spændingen er over. Jeg har også noget, der det er vigtigt at få en integreret chip med et beskyttelsesværk, så det bliver... Ja, det har jeg. Chippen, der er i midten, den ligger der. Men det er også der er lyd på. Så tror jeg ikke, jeg skal have noget venstre. Var ikke det, der blev enige om? Jo. Hvor streamer vi? Hvor kan man se det på hjemmesiden? YouTube. Ja, det ved jeg godt, men har du sat link op til det? Nej, ikke nu. Mathias, vi kommer til at snakke om din svigerfars kontaktlinse. Ja. Tror du, det kan lege sådan? Hvor skal den køres af? Hvor er den? Nej, hold. Hold? Ja. Nej, der er for mig. Jamen, jeg skulle lige så på mit klar, for eksempel. Bagefter til... Kan du huske det? Kan du ikke bare give væk til hvad har I nu købt? Kan du huske den der hest? Jo. Så jeg har lige lavet til. Jeg tænker, jeg skal have isoleret lidt. Nå. Jo, jeg tror, vi er færdige. Jeg tror, vi... Jamen, det er først om 3 måneder eller sådan noget. Ja, vi skal lige bruge en sommer, hvor vi skal lige tage på den nye maskine. Nå. Har du sagt ja til det også? Nej, men jeg ved godt, hvordan det er. Okay. What the fuck? Jeg tror, Pius er den joker. Hvad skriver han? Han siger, med den her TV, der har han en pas allerede 20 over 9. Ja, det er rigtigt nok, men... jeg tror, han går efter at vinde konkurrencen. Han vil gerne have flyttet på os. Det er Pius, der siger, han har allerede presset der. Ja, han har næsten en chance for at finde det der. Så jeg er enig om, at AAUSAT4 skal have købt... Nej, AAUSAT4 ejendommen. Vi mangler lige overtal Jeppe. Jeppe er ikke med i det. Han har frabedt for, at han når dem med det. Overhovedet. Jamen, I har vel hver jeres holding til det. Det er slet ikke korrupt, så? Ja, det er fejl. Det sagde det jo. Ja. Men kan man ikke bare oprette et holding og så bare give det? Nu må man overføre ejerskab, så sker der noget på skat med noget samtidig. Vi sætter skat. Desværre. Så gør jeg det forkert. Det gør det. Det tror jeg faktisk, vi gør det. Jeg gør det forkert. Jeg ved, vi tager skat. Jeg tror, vi gør det forkert. Du kan ikke få adresse på ISS. Nej. Jeg vil gerne opsige mit abonnement. Jeg ved ikke, om det virker sådan. Jeg har ikke noget gerne sige prøve. Det er rigtig skat. Har du et minut på Twitter, Joachim? Ja. De kan følge på kontrollen. Så det er mig, hun snakker om. Jeg skal smide på... Og så skal vi sætte over til Q-plads. Så er det så. Ja, så hver gang jeg skal ud til at bare tage de 3 holdingselskaber. Så må folk selv selv, at de gør noget. Men det lyder så også til, at ham, hendes kæreste Lene havde... Og det er også et education på. Ja.
Ja, power electronics. Rigtig power. Ja, til Vesters. Power converters, drivmøller og tester. Det var egentlig et rimelig fedt koncept. De har været et par gutter, og så siden første semester, der har de bare sagt, vi laver switch modes. Og så har de bare taget alle emnerne og puttet på switch modes. Så da de var færdige med et kandidat, så vidste de bare alt der var. Det var bare så det firma op med det samme. Og de er de bedste. De har haft 5 års erfaring. Taget alle vinklerne. Og ikke noget med, at de har arbejdet på Vesters først et par år. Og så er de gået ud og lavet det fejl. Men det er kun testerne, de laver. De laver ikke selve converteren. Er der højtaler til den PC? Hvorfor siden der ikke der er det ikke lyden? Ja, det var nok snart. Er det ikke den der? Det er den der. Den her. Og Den er på den der. Ja, det er også rigtigt. Ja, som er den der. Ja. Det er faktisk ikke. Så det er ikke, hvor der står en til. Den står derovre. Nej, det var markøren op på. Nej. Hvad er det i fjernsynet? Vi har allerede fik speaker. Du snakker om det med dig. Snakker I lige om, hvor du Snakker om den her. Skal jeg snakke om den nu? Ja. Han er en fuldstændig lysstøj. Ja. For helvede. Og det var, jeg har nemlig også lydet på den her stream. Det er bare en anden. Det er 2 år bagud. AAUSAT er enkelt. Nå, UCC. Og det er det. Nej, det er det. Nej, det var 23. Virkelig, når jeg faktisk sagde det der var fjernsyn, så er det her, så vil jeg lige ind i prediction setup og sætte krav op. Og så sige satellit versionen, men det behøver ikke være illumination. Det behøver ikke være illumination. Og så bare sige i det. Det er rigtig godt. Ja. Lige nu? Nej, jeg vil sige. Fordi jeg kan se, AAUSAT4 er der lige dernede sydpå. Hvis den har en sjov højflexkamp, som ikke virker så godt, der var den. Ej, der er 2 af dem. Ja. På TV. Det var først når Det er godt. Dansk, kan vi standarden ground station i Alaska? Det vil passe godt i. Alaska. Så jeg må vi hejse den op. Du kan ringe til den her samme deling, du spørger. Det er lidt nogle europæer med noget, så kan du høre. Så, 30 sekunder. Kan du det virke?
Okay. Er I klar til at max screen den deroppe? Hvad skal max screenes? Streamet? Der står, man kan get notified. Er man slået? Er nogen, der skal kaffe over? Ja. Ja, der. Er nogen, der henter kaffe så? Nu skal vi lige se, hvordan det der stream starter. Hvad? Det starter nok. Må du ikke starte? Nej, hvem der starter nu? Nej, 2 sekunder. Ja, nu. Og der er green lights, som er fra igen. Så... God green. Yay! Hvad? Gør du? Står derovre. Åh, der er nok på med. Det er først lige, hvor den starter ind på. Så er der Patrick. Passer den med... der er 70. Ja. Nej. Den er kommet før jeg så. Nu mener jeg bare på den skærm, der er lige lidt. Nu går det galt. Nu løber du. Den søger. Ja, den kom der. Åh, den kommer på forkert skærm. Prøv lige at arbejde på sig. Nu starter det over. Det var den her klodskab, den er med. Den starter på en sektion over her, ja. Det skal bare det strække. Det kan man også samtidig. Eller så bare så ud til at prøve eller et eller andet. Skype igennem. Ja, det kan man ikke. Tager du den? Ja, den er blevet. Det er primært skærm. Og det er ting. Vi holder til skole. Ja, det er Jeg har godt overvejet, at der er russisk bare fordi det går bra aftalt. Åh, sol. Selv to godt vil komme i morgen. Indtil det der og ud. Det er trods alt for tidligt for det. Det var ikke sådan, det var Jesper. Det er ikke knap der. Det er begejstret. Nej, hey! Så derovre igen nu. Hey! Er I foran eller bagud? Vi kan jo stå, faktisk. Så lader jeg bare den der køre med. Ja. Det der til. Den går ind. Ofte flyttet aftaler. Ja. Det kan jo med kort varsel. Ej! Det er nok foran fuldskærm. Så går det bare galt. Dis. Er der ikke lyd på? Jo. Den er altså. Det er den ikke. Det var solen. Det er den ikke primært igen. Du skal nok se den bare ind. Sådan der. Så, nu skal man så her. Ja, nu er vi gået i stå igen. Jamen det er fordi, den ikke lige klarer det. Nu er det spændende. Nej, den er... Hvad er det der? Jeg siger jo, ellers så ikke mig i den her. Spatiale de l'Europe. Très heureuse de vous retrouver pour le lancement Det kan vi ikke forstå alligevel. Ah, jeg sagde græsfri, det er derfor. Så jeg har den foran. Det gør ikke noget, du vil få. Hej, Bjerg. Ja, men... Que Stéphane Israël, le président directeur général d'AAU Space, va nous présenter maintenant. Oscar. Så er det en fransk med. Nej. Det snakker på engelsk, og så oversætter det til fransk. Hvad kan vi skide med det? Ja, hvad sker der med den her stream der? Michael. Det kan vi jo ikke stå, hvad jeg siger. Its purpose is to verify
modify and possibly challenge the principle of equivalency between inertial and gravitational masses. It is always a source of great pride for Lion Space to provide European institutions with independent access to space, thanks to our launch vehicle family. Tonight's mission is emblematic of such ambition. So, let me express my deepest gratitude to the European Space Agency for its unwavering support to our activity. To the European Commission, Iron Space First institutional customers who contracts with ESA for its continued trust in our own solutions, both for Copernicus and for Bentley. To TUCNES for involving Iron Space in its science endeavors as thrilling as are at stake tonight. But our 14th Soyuz to be launched from the Vienna Space Center is now ready for liftoff. So, enjoy the show. We have 3 missions to launch tonight, for a total of 5 satellites. The primary mission is Sentinel-1B, built by Thales Alenia Space of Italy for the European Space Agency and the European Commission. Sentinel-1 is part of the flagship program Copernicus. The second mission is a science experiment called Microscope from the French Space Agency, CNES. And the third mission is an ensemble of 3 little satellites made by students, whose work has been coordinated by the ESA education program, Fly Your Satellite. A particularly big welcome to all of the young people watching the launch. And here we see the protagonist of the evening, the launcher Soyuz, which is built of 4 stages from the bottom to the top. You see the boosters, the first stage, the second stage, the third stage, and now Fregate. We'll talk about it later. This is the fairing which contains our satellite. On the very top you see Sentinel-1B, the biggest one. And below Sentinel-1B, now you see Microscope, which is inside the structure which supports Sentinel-1B, 2.2 tons. And this is Mission Control, Stéphane Israel, CEO of Arianespace. This is where the difficult decisions are taken when something does not go exactly as planned. Sentinel-1B is part of Europe's Copernicus program to better understand our planet. It consists of 6 families of Sentinel satellites. Ladies and gentlemen, today we are going to launch another Sentinel satellite. Just another one? It's Sentinel-1B? No, it's more than just another one, because it's 1 out of 2, a pair of Sentinel-1A and Sentinel-1B. Both are looking to the Earth with radar instruments, being able to look to the Earth during night and also during cloudy weather. And Sentinel is more than just Sentinel-1. It's a fleet of Sentinel. It's a force already which we launched today. And the Sentinel satellites are part of the Copernicus program, which we deliver together with the European Commission for Earth observation of the future. With that, Sentinel becomes already an operational system for Earth observation. And by having 2 satellites of the same type, we can reduce the revisiting time dramatically. And Sentinel data is already used by the general public and by companies worldwide, because we have the free and open data access in Copernicus, so it's not only the European user, but worldwide the data of Sentinels are really of big use. So I hope that we will have a successful launch later on, and I wish you a very nice evening today in Kourou. Sentinel-1B arrived here on the 8th of March
March by plane. Microscope followed a couple of days later, and 2 weeks later, also the 3 CubeSat arrived by plane from the Technical Center of the European Space Agency in the Netherlands. They were carried as hand luggage. The 5 satellites were integrated here with the launcher at the CSG, what is known as the launch campaign. The launch campaign Soyuz VS-40 began on March 1st with preparation on the Aalborg frigate in the big building. During the first few weeks, pneumatic and electrical tests were performed on board. The first 3 stages of Soyuz were assembled horizontally, starting with the 4 boosters, which were strapped to the 2nd stage, followed by integration of the 3rd stage. On the 8th of March, Sentinel-1B was transferred to the clean and secure environment of the S5C complex. Here, teams performed a series of tests and checked the good health of the satellite before filling the tanks. 2 days later, a microscope arrived and started preparations. After filling of its tanks in the FU, frigate was transferred to S3B in order to perform the combined operation with spacecraft. The microscope was integrated with the adapter called AAUSAT4. Then it was the turn of the Fly Your Satellite CubeSats to take their place in their separation system. The AAUSAT4, with Fly Your Satellite and microscope attached, was then assembled on the frigate upper stage. Sentinel-1B was then attached on top of the AAUSAT-P. The whole stack was carefully hoisted and encapsulated inside the protective case of the fairing. Early on the 19th of April, the first 3 stages were transferred horizontally to the pad and raised to a vertical position. Later that afternoon, it was the turn of the upper composite to be transferred from the satellite buildings and integrated with the Soyuz, ready for launch. And we are approaching the final stages of what is called the frigate automated sequence. The last 10 minutes of 20 seconds of the countdown. This is where the onboard computers are running all the final operation. Here we see the Norwegian Jon Haar, our range operation manager tonight. So we had a delayed launch, first due to the weather, due to high altitude winds. I have to tell you, it's been raining cats and dogs here. I mean, we are at the tropics, but rain does not stop us for launches. It was the hairless god of the winds who was not with us. And yesterday there was a technical issue with the launcher, issue which has been resolved completely by now. So all satellites are safe in the fairing on top of Soyuz, and we're set to go for this event. You see the teams, they are highly concentrated after 4 days waiting time. So we heard about Sentinel-1B. Let's get more information about the other 2 missions. The S14 mission is a multiple launch configuration which hosts also 2 auxiliary passengers for a total of 5 spacecraft on board. Among the auxiliary payloads integrated on the ASAP-S structure, Fly Your Satellite payload includes 3 small satellites. Piero, you are the head of the ESA unit which coordinates all programs for university students. How did you come to this launch opportunity of the 3 CubeSats which are part of Fly Your Satellite? Short after the first ESA CubeSat mission launched on the Vega maiden flight, ESA started the new Fly Your Satellite educational program with competitive call for proposals for CubeSats built by university students. By mid-2012, 6 CubeSats were selected. Finally, the 3 CubeSats of this launch are those that were able to meet the Fly Your Satellite program requirements and that achieved flight readiness. This launch opportunity was made possible thanks to Sentinel-1B that accepted to include the launch of these CubeSats in their launch contract with Arianespace. Among the auxiliary payloads integrated on the ASAP-S supporting structure on the fairing, Microscope is a 300 kilo class microsatellite
which has been integrated in the central position below Sentinel-1B main passenger. Microscope is a microsatellite dedicated to fundamental physics experience. Valerio, CNES initiated this ambitious project, the Microscope project, 16 years. Can you tell us something about Microscope? Microscope is a scientific microsatellite dedicated to a fundamental physics experiment, the measurement principle of equivalence between inertial mass and gravitational mass. Developed by CNES, it was designed, validated, and assembled in the premises in Toulouse. Onera has provided the instrument while ESA contributed to the mission by delivering the microthrusters and its control electronics. CNES is also responsible for the system and operations. A key feature of the satellite is a strong coupling between the payload and the platform, which is taking part of the performance of the mission. As responsible of satellite, can you tell us what this launch means for CNES? This is the outcome of a considerable human commitment. Last 2 years have been particularly intense to be ready by appointment by Sentinel-1B. I was appointed satellite manager in 2009 when it was decided to change the propulsion system. I fully measure the progress made since that point and all efforts made to achieve the goal tonight. We thank the team of Arianespace and CSG for their welcome and their support through the campaign. Thank you, Valerio. And we just had the confirmation that the last meteor sampling was positive, so the weather is green tonight, and we are really set to go, for real. You see the mission control, but there is another control center here at the CSG. The CSG, you see the pad now, the CSG is a very large area. It hosts the 3 families of launchers which are operated at the base. Ariane, the largest, Soyuz, and Vega. Each one which is home launch pad and launch facility, so it's a little bit like operating 3 different launch bases. It covers a very large area, which is just over half the size of my hometown road. Here you see a joint team of Russians and Europeans working side by side. This control room is inside a protected building, which is about 1 kilometer from the pad. This is the launch control room. And we are reaching the point that we call key on start, Kluch na start in Russian. It is the final phase of the Soyuz automated sequence. It lasts 5 minutes and 20 seconds. For tonight's launch, we use Galio, the CSG station of CSG in French Guyana, 2 Canadian stations, Saint-Hubert and Saskatoon, the Indian station of Lucknow, and finally, a station located on Mauritius Island in the Indian Ocean. These stations allow us to follow the launcher during the main phases of the flight, and because of the duration of the mission tonight, each of them will be used at least 2 times. The data collected by these stations are sent in real time to the CDLS, the Soyuz Control Center in French Guyana, and to the Frigate Flight Monitoring Center in Moscow. And the parameters that are the most representative of the functioning of the launcher are monitored by a set of technical experts from Arianespace and from its Russian partners. These data concern the propulsion of the launcher, its trajectory, and the flight control. They are compared to the forecast throughout the flight, and a continuous synthesis of the launcher behavior is done for the high management in Jupiter and for the launch teams in the CDLS. This is what we call the CVI, or the Instant Visual Control. This real-time monitoring is really important, as it allows us to check that the flight is nominal and to confirm our customers
that their satellites were separated as expected. And this is mission control, and here we see the launch pad. You see this big grey metal mast is called Upper Composite Umbilical Mast, or KZM. You're going to see pull it away just before the launch, 35 seconds before the launch. Umbilical means that inside there are the umbilical lines that take info from the satellites to the team on the ground. When it is disconnected, it means that our satellite will not be powered by the ground any longer and will start to survive on its own batteries. And Sentinel-1B will stay on its own batteries as long as, after separation, has not deployed its wings, has not opened its solar array, reaching what we call a power positive state, meaning more power comes in that is needed to survive. A word on the ignition sequence of Soyuz. Soyuz, there is a system for checking the health of the engines before it leaves the pad. It ignites all 5 engines 17 seconds before liftoff. There are 4 on the 4 boosters and 1 on the core stage. They have throttled them up gradually, gently, to check that engines are all working fine. Remember that Soyuz also carries people, not tonight. So, when they reach full thrust, then you will see the vehicle leaving the pad. Moments of very high concentration for all of the teams that have been working so hard. À tous le DDO. Attention pour moins d'1 minute. Top. H0, moins d'1 minute. And we are 1 minute to launch. We are live at the Guyana Space Center, and we're launching Sentinel-1B, built by Thales Alenia Space of Italy for the European Space Agency and the European Commission, part of the Copernicus system. We are launching Microscope, a scientific satellite of the French Space Agency, CNES. And we launched 3 small satellites built by students under the ESA program, Fryer Satellite. Our best wishes to all the teams. Attention pour le début de la séquence d'allumage du lanceur. Top. H0 moins 20 secondes. Largage du BKM. Allumage du triétage. À tous le DDO. Attention pour le décompte final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Top. Décollage. Lift-off. VS14. We are off, hauling ourselves against the gravity of the Earth. 336 tons, the equivalent of 22 buses. And we're heading north, out over the Atlantic, and then over North Canada. So at the moment, Soyuz is burning its 5 engines, 1 on the core stage, 4 on the boosters. The boosters are doing most of the work. And their job is to get us away from Earth and defeat gravity, which makes us stick to our planet. They have a very short job. All parameters are nominal. They have a short life. They're going to be separated, and you will see them drop on the ground just before 2 minutes in the flight, so very soon. They are powered by liquid oxygen and kerosene. If we get lucky, we should be able to see the separation of the boosters, which is a magnificent sight. La propulsion du premier et deuxième étage est nominale. All is nominal on board.
watch for 158. Separation of the boosters. You can't, but I can see the roll of the engine from where I'm staying. So the burn of their propellant, so we don't need them anymore. They fall back to Earth and we are shedding weight, which is the whole trick of a launch. The lighter we are, the faster we go. So we are starting to burn the second stage, or the block A. This will burn for just under 5 minutes. If you look at the trajectory, as we call it, this curve on the right upper corner of your screen, this shows the theoretical path that we are following tonight and the actual path, this white dot. So as you see, everything is nominal. We are coming now to the altitude. Look on the bottom left, where we can get rid of the fairing. The fairing has these two shells that protect our precious payload. They protect it from the acoustic vibration, a liftoff, the very loud noise, the roar of the engine, and from the friction, the resistance, the pressure that the air layer are here we go, are exercising on the launcher during the ascent. Here we have jettisoned the fairing, we don't need it anymore. We are now outside the atmosphere, and if someone asks you how much time it takes to go to 700 kilometers, answer 23 minutes. This is what it will take us today, so probably less than what you take every morning to go to work. So we have seen our satellites for the first time, and this is always an emotional moment, even when it is only computer-generated images. Here we see the teams. I'll tell you, they really work hard in all these days, and they kept the concentration, and today is the day. La propulsion du deuxième étage est normale. So we're coming to the point where the second stage will be shut down, will be falling away, and we will start igniting the third stage. Here we go. We are now burning the third stage. So we launched Sentinel-1A 2 years ago, and we're launching this twin tonight. Séparation du deuxième étage. Séparation de la interétage. On the 14th of April 2014, the European Space Agency launched the first of its new line of Sentinel Earth observation satellites, Sentinel-1A. It was sent into orbit on top of a Soyuz rocket from the European spaceport in Kourou, French Guiana. Now, almost 2 years on, it's time for Sentinel-1B, its identical twin brother. Sentinel-1B is the first of the second satellites, so to speak. We have already launched the so-called A satellite, and this will help us to have the double amount of data, or only half of the time to wait. In practice, we can get from any place on Earth, we can get within 6 days an image with the A and the B units together. To achieve this, both satellites will be flying in the same polar orbit, 180 degrees apart, working together as a constellation. They carry a powerful synthetic aperture radar, or SAR instrument. This radar allows the satellite to provide images of the Earth's surface under all weather conditions, day and night. The unprecedented speed and resolution of the Sentinel satellites is providing an unparalleled amount of data, making it a true success for the scientific community worldwide. It has gone far beyond our expectations. Besides the
some 80 services which are operational and also supported by the European Commission. There are now national services emerging, and we have 27,000 self-registered users who have downloaded already 500,000 of images, and I tell you, you don't download a radar image if you don't really need it. The radar images provided by the Sentinel-1 satellites will allow scientists to detect small changes in volcanic activity, routinely map sea ice to help ships navigate through our increasingly crowded polar seas, and allow a better management of shipping routes worldwide. These are but a few examples of the services provided. Sentinel-1A and 1B are not the first satellites monitoring our planet, but they will be the first ones to do this continuously as an operational tool within the Copernicus program. This is a real game changer, if I can say that. We want to do now, or we do now, what we have done 35 years ago with the meteorological system, operational satellites. That means we will ensure for many, many decades operational services. And this ensures, on the other hand, the users that they invest in new applications, be it governmental or be it private. The Sentinel-1 satellite mission is an important part of the European Union Copernicus program, for which ESA and the EU are planning to deploy 6 families of Earth observation satellites. Each of these families will address specific needs and all will provide crucial information to better understand our planet. The information that can help mankind to plan a sustainable future for itself and the planet we all share. And you have Professor Liebig, the Director for Earth Observation Program at ESA, explaining which wealth of data Sentinel-1A is ready to deliver in its 2 years of operation. And with the arrival of its twin that we're launching tonight, and with increased exploitation of Sentinel-1A, by the end of the year we will deliver to the user 3 times the amount of data we are delivering today. And you've seen, this is the moment of the third stage engine shut down. We have separated it, and now it's Fregat who takes us to orbit. Its job is to deliver our satellite to their drop-off point in space. Tonight it has to deliver 3 separate missions, and it's going to take about 1 hour to do that. Quite a job. Let's explain what will happen. First, we're going to climb to about 700 kilometers altitude, which is the drop-off point of Sentinel-1B. Then we will go down, and we will go down by more than 200 kilometers to deliver, fly a satellite. We will then climb up again to just above the 700 kilometers when we left Sentinel-1B to separate microscope. You see now that the first burn of Fregat has started. This is last just over 10 minutes, and the satellite is now being acquired, sorry, not only the satellite, the other composite Fregat has just been acquired by the station of Saint-Hubert. Our flight path takes us north, so we are over northern Canada, and it is there, yet, where we will separate Sentinel-1B. Why are we flying north? Are we flying north because we are launching an Earth observation satellites, Sentinel-1B. An Earth observation satellite have to be able to cover the complete globe, and they do that by being placed on an orbit which goes over the poles and exploiting the rotation of the Earth beneath them. They cover the whole globe. It's like peeling an orange slice by slice. So Sentinel-1B was built by a consortium of European companies led by our friends at AAU Space in Italy. They are great experts in Earth observation and in radar system. So they're very proud of their contribution to understanding our planet.
This is a great day for all of us. The Sentinel-1B satellite program development is a success for both Europe and our company. It's another step forward for Europe's flagship program that will provide crucial climate data. More than 400 Thales Alenia Space engineers and specialized technicians in Rome, L'Aquila, Milan, Madrid, Charleroi, Toulouse and Cannes have given their best and their top quality work to this program. As you know, Thales Alenia Space is prime contractor for the Sentinel-1 satellite, and this launch is particularly significant for our company. All the more so because we have recently signed further satellite contracts with the European Space Agency in order to guarantee the continuation of the Sentinel-1 and Sentinel-3 missions. We are very proud to have been a partner in the Copernicus program right from the beginning, working on increasingly sophisticated observation missions with ESA, ASI, NEST, as well as other national space agencies and European Commission, and represents the most complete solution to the technological challenges that such ambitious program require. Thales Alenia Space is ESA's main supplier in the Copernicus space agency. So let me express my warmest thanks first to all the European Space Agency, European Commission, Arianespace, and then to all the teams who are working so hard in this mission. Space is about cooperation. Space is no frontiers. Copernicus is the result of a successful cooperation between the European Space Agency and the European Commission. And Sentinel-1 is an example of industrial partnership between two companies, Thales Alenia Space and Airbus Defence and Space, that any other day where they do not work on Sentinel are competitors. Sentinel-1B is part of a huge program called Copernicus. It's implemented by the European Space Agency for the European Commission. And it consists of 6 families of sentinels called satellites. Several families because we need several techniques, several technologies. Copernicus is a system that aids at performing a complete health check of our planet. This is why we use very many different technologies, like the difference between a blood test and a full health check. So Sentinel-1A is really changing lives in a very tangible way, and it's really Sentinel-1B that we launched this evening is going to make those services even better. Soon Sentinel-1B will be put into orbit working as a constellation with Sentinel-1A. Both satellites will gather operational data for Copernicus, the European Union's global monitoring for environment and security program. This program aims to offer users from around the globe satellite and institute data, along with dedicated services. Already we can see that this data is changing the work of many institutions. Here at the Danish Meteorological Institute, the DMI in Copenhagen, Copernicus data has definitely an impact on the activities. Copernicus is changing our work in sort of in 2 ways, both that it has provided us with a platform to combine all the data that we are collecting, but also in the sense that we can now provide a better service to our users because we now have funding to produce these forecasts that our users are asking for, the forecast for Danish waters, for the ocean currents, for the salinity and temperature. One of these products that the DMI produces are ice charts for the Nordic waters. This process of receiving environmental data and making ice charts is key for living in the Arctic regions. With lives of people working and traveling at sea at stake, it's necessary for the DMI to track the position and thickness of sea ice on and around the shipping routes. The creation of these ice charts greatly benefits from the new Sentinel-1 data. Well, we get this new Sentinel
data from ESA. We use that to make ice charts for Greenland, especially in the winter time. It's very dark in Greenland, and the good thing about Sentinel is that it's radar imagery, so it doesn't matter whether it's dark or also in periods with bad weather. Han sagde 3-4 minutters interview. Så tager rundt med 7. Er vi enige om, vi er i orbit, når vi rammer 7? Så er det rimelig sikkert. 7 km i sekundet. Så er man leve. Today, the gathering of data by Sentinel-1A already happens at the launch of Sentinel-1A. The time the images of the Sentinel-1 satellites allow the DMI to keep ice charts much more up to date. Having access to Sentinel means that we have a much more flexible approach to our work. We can make our ice charts when they're really needed. When we know vessels are entering Greenland waters or when they're reaching certain areas, we can make ice charts because 22 buses. How many elephants will that be? But they provide many other services as well, such as forest mapping, detection of oil spills, volcanic activity measurements, and disaster monitoring. The Sentinel-1 satellites and their services are a perfect illustration of the goals of the Copernicus program. An operational monitoring tool for our environment with services for thousands of users worldwide, together to protect our planet and its Theo, han spurgte mig sådan en væske, der finder en dag, der vil være med. Hvis nu de andre så virker, og jeg ved ikke helt, hvad det er smagt. Det vil give mig et spil for det sted. Jeg tror, alle har det, men det er ikke så højt. Det er nok ikke 10. Er du bare lidt pause? Velkommen til dig, Jens Sandsgaard, lektor ved Aalborg Universitet. Stor dag for jer, og den her Jamen, det er jo rigtig godt. Nu står vi her ved alle sammen på, at den der sindssygt med lige faktisk sat af, så jeg tænkte til at stå og kigge ind i kameraet her. Så jeg kan i hvert fald sige, at jeg lige så længe i går glædes mig til, at satellitten bliver sat i banen her om godt og vel halvanden times tid. Så får jeg vende sig mig til for at sende det lige ind. Det er langt af. Nu har jeg fortalt det sådan i overskrifter, men med de ord, hvad er det så for Aalborg Universitet har bidraget med i den her opsætning? Jamen, de studerende har lavet en satellit, der er med sådan en lille CubeSat, som den her på 10 x 10 x 10 cm, og nu har de lige snakket om den her store sentinel, det skulle kigge efter is og kigge efter skibstrafik, og det er faktisk lidt af det samme, vi gør. Vi ikke kigger efter is, hvor vi prøver at kigge efter skib overfra, så det er sådan en lille ekstra ting, med det heroppe. En ting er at komme med op i rummet, den her rumraketter, som du sætter sig ind. Men for at I efterfølgende også skal sige, at du kan kigge på hinanden og smile, fordi I har været en succes, hvad skal der så til? Jamen, så skal vi høre det lige op i rummet, og den kommer forbi Aalborg her første gang kl. 6 i morgen tidlig, og så næste gang tror jeg det er kvart i 8, og der skulle der helst være kontakt til. Så det bliver da spændende på det tidspunkt. Det her, det er jo det, som det bare er rent langsomt, sender raketten op, det er jo ret godt, den kommer uden på et stykker, men andet det er mindst lige spændende. Sådan kontakt, sådan en satellit, hvordan det fungerer? Jamen, helt traditionelt, vi har nogle antenner på taget, der med et rotor peger til satellitten, når den kommer forbi, og så har vi et helt system, der beskriver det, har lavet med radiomodtager og sender, og så kan vi fungere med satellitten sådan næsten lidt på hvor vi talker mere, men selvfølgelig noget mere om sagen.
Jeg skal ikke tage mere af din tid, Jens. Der går du ind og følge, hvordan det er fortsat går. Tusind tak, fordi du tog dig tid til os, Jens. Tak. Ja, tak for det. Ja. Sentinel will be not only just on the right orbit, but on the right so directly its operational orbit. Fregat is an extremely versatile machine. It was originally designed as an interplanetary probe. First, we was also used in everything is nominal, and this is just we want to use Fregat is capable of switching the engine on and off 20 times, and this means 5 times once it takes passengers wherever they need to go. Excellent taxi, first class taxi. So, let me explain now the first key milestone of the really crucial moment for the Sentinel-1B. It is the moment of separation of Sentinel-1B. It is scheduled for 23 minutes and 35 seconds in the flight. We're coming close to it. The confirmation of the separation has to go via a number of technical checks that must be very accurate. We also use a little bit before official confirmation here in the mission control room of the separation. And here we are. So, Sentinel-1B, I have in space, is separated from the fregat, but we immediately wait to get the confirmation of the separation from the other side. The launcher is seen by the ground station of the launch network, but soon after the satellite is separated, it starts sending signal to home. The satellite network, and the first station that you will see is Aalborg. Aalborg is located in Northern Norway, and this signal is immediately routed to the control center of the European Space Agency, which is located in Darmstadt, in Germany, and is called ESOC, European Space Agency Operations Center. There we will see the Sentinel-1 Mission Director, Pier-Paolo Emanueli, giving the confirmation that he has received the what we call the acquisition of signal, meaning the satellite talking to home and saying, hello, I just took a short nap, 20 minutes, not more, now I wake up and I'm ready to start my mission. Séparation du satellite Sentinel-1B vu par le bord. We had confirmation of the separation. Så hvad bygger det vores tider? The teams and in particular for the Sentinel-1B. Men det er det control the team network, and now the job really starts because as far as the Sentinel-1B is concerned, now we have to designate what fregat continues his job. We need to deploy our solar array, we need to deploy our radar antenna, so the job for our friends in ESA has just started.
We cannot hear ESO, but I can tell you we had separation from the satellite, and the satellite is healthy and talking to home. We see here Emanuele, who is the Sentinel-1 director at ESO. I think that I already confirmed that we got the satellite we had the OS in Aalborg. Sentinel-1B is talking to the Livestream, and the parameters looks dominant at the moment. The sequence that bigger the sequence when we were reaching detail in hour, the spacecraft will be able to maneuver and effectively nominally we should finish our LEO on Thursday morning. Vi fik at vide af Taiwan, at du kan også købe en bølgekimport til deres også, så det vil være 10 meter. Men kablet alene koster en kvart million euro. Jeg tror også, de fleste kunder de plejer at være, kan vi få det? Det er mega nice. Hvad skal vi koste? Kvart million euro. Vi kan også bare lovstå det. Det kan vi ikke. Jeg kan tale mig ud af det. Du får data under lovsken. Det er astrometer er sådan lidt flot. Det var meget sjovt at se aktiviterne gennem loven, men jeg ved ikke, om du kan have et aktivt gyve, men du nok ikke tit skal til at køre under launch, så du har en true-værdi. Det går jo sådan. Jeg fandt SpaceX, altså den guide for contractors. Du vil købe launch, der stod også med tilbyder under launch og sådan noget. Der stod, at de ikke tilbyder, at man kan have en hardwire i sin payload under optagelse. Til sin station. Det er ikke muligt. Så bliver det efter. Det var efter. Hvis du er så bare lave det er okay. Man sidder og læser det, og det er virkelig en tekst stadigvæk. Det her betyder, at du ikke kan få 100 km på en. Ja, præcis. Det er bare helt upraktisk. Der styrer på det. Det er noget med, at de starter det op igen senere. For det var så meget forbi i næste. Vi viser, at vi der skal nok komme noget på hjemmesiden med en virksomhed. Skal jeg skrive det? Gør det her. Er det simpelthen?
Så, er det bare den her? Jeg skal lige se, jeg ved knap, det var det. Det der bør. Er det ikke bare den her Arene-flight? Ja, der kommer til at være nogle stavefejl. Det er jo bare en Jeg troede, det var pligtigt ifølge PR-lov og teknisk omstændighed. Jeg tror, man kan ikke lave det. Den næste, den der tager vi selvfølgelig helt på den langt. Nej, og laver op. Nu er det. Jeg tror, det er bedre at bruge en hul. Så vi giver til sådan en kart. Men det er ikke løgn, den der klokke. Så i stedet vi var 2 mennesker og så en kigger fæng. Prøv lige der, hvad får du oversat? Der var mange. Og der er 2 pladser på kampen. Lige sige bare, når I siger man op, så kommer vi. Hvis I siger ikke, har du så fredag? Jeg tror, der står med på den. Jeg ser gerne kode om det. Alt det er så easy. Det er kun dig, vi venter på. Så må han sådan få rigtig det op. Så var det over. Yes. Okay, så. Helt og fjert. Så mange har bare lige... Brian, jeg skal jo det her. Så er det godt der, hvis der er nogen her. Ja, rent på her. Jesper, nu har jeg husket at tænke, der er ikke nogen derovre, hvis det er. Er nogen, der ikke fået det sådan om, at den støtter skjort? Jeg har herovre. Så fat det. Vent bare med ham. Men det var et par timer før, vi bliver frigivet nu, men jeg skal i hvert fald skåle på, at raketten er kommet op og sat ind i princippet også er i rummet, selvom den ikke er alene i. Teknisk set. Vi er i orbit. Så
Skål! Skål. Hvis vi får en plan nu, er det så gået for godt, eller er det gået skidt? Nogen er sikkert i Grønland. Waterfall er stadig. Jamen, det er den der backline, den er ikke så god. Er det et tegn, eller? Det er nogen, der kører det fra. Nej, det er det ikke. Nå jo, det er det. Det er den der over, der er træls. En backline. Det er fordi, det var så tidligt. Hvor er det frosset? Er nogen piller i serveren? Nej. Nej, jeg har ikke været over til det. Ja, Martin. Nå. Jeg har fået tændt til fredag for. Hvem har overtændt den? Vi slukkede den. Vi var Men der er også der optaget. Det er fordi, jeg fik nogen lige før, da vi slukkede. Vi gjorde op med Jensen og siden. Hvornår? Ej, det er lang tid siden, der første launch. Ja, hvad er det de sidste 4-5 dage? Ja. Ja, ikke det. Den troede den. Er der nogen, der har nået med døren op til tårnet? Ja, det gjorde vi. Det var ikke lige. Yes. Det var ikke den anden var. Og det var dengang, det var slukket sidst. Okay. Så vi lukkede det før. Helt vildt godt. Så det er sådan, at ej, man skal have lige 12 på. Ja. Ej, det er bare fast. Det var en dag, der. Men elevatoren bliver okay. Ja, nogle gange går du lige jinxet. Sidste sommer, der stod vi 4 mand, hvor vi kunne ikke komme ned. Ja, så i er det væsentligt ikke komme ud. Kunstskole og dataklub. Så selv er rekord med halvanden time hver som år. Ja. Det var lang tid, men det er efter udbetaget. Ja, for jeg tror, mere kunne sidde lidt over 10 mand. Der stod 10 mand derovre, det går kigge på stort. Ja, det har været. Og øllen op på den anden side. Nej, du var på vej med ned. Så skal vi helt først se en break class, så vi kan gå ud og så der kigge sig en øl af. Ja. Hvis det er en, så trykker vi ned. Det sagde vi ikke, så trykker vi ind. Vi først en meter, halv meter. Ja. De kan komme ud og så ned bremsen, ikke? Så der er en kigger ind. Ja. Så stod sådan her i den side. Helt tæt sammen. Og en her kaffe. Der er ikke noget lys i det. Jo. Det er lidt overløbet. Ja, nu er vi har bygget det. Jeg kendte da godt, man sad fast og sådan noget, men det kan det være ikke bare drop. Jeg tror, jeg godt, det er første gang, jeg skal spille vand. Det er altså bare back til. Så vil du selv se. Ja. Det er ikke grunden til, at man ikke går 10 mennesker på dag, eller stedet en gang. Ja, så der bliver stadig ind med døren. Det bliver der. Lige skal køre Lisa. Det har jeg, var jeg. Der var en, der forsøger, de er gamle kontorer. Ja, det er pludselig om sig. Det er sådan, at man har det, så de kan være fra. Ja. Det er der jo to, der skal hænge over sig fast over. Det var sådan, det er over fra... Han var ikke glad. Det kan jeg ikke se, det fast. Vi kan ikke komme ud. Står vi kommer jo. Jeg husker, at jeg skal den herovre. Det kører jo ikke. Ja. Kan jeg ikke vente? Så må du kigge på lokalet og se, om det er. Altså, hvilken selvfølgelig Aalborg, men det var nemlig absolut godt. Man kan rykke på knappen, så nogen tid, så tænker jeg, det er omkring. Det er sådan relativt tæt på. Jamen, det er det, jeg mener. Nej, det var ikke. Nej, nu er det meget.
Jeg skal jo kommentere hele tiden, hvad der er omkring. Og det er også kun lige døren. Det er døren. Designer. Jeg vil bare tage kemikalier med på toppen af en tag, så er det bygning. Det er ikke noget. Det er overkæmst. Virkelig kommet til. Det komplekse plan har 4 punkter. Og så kan vi se, at de punkter det er også 4 punkter. De drejer bare rundt hele tiden, så de danner en cirkel. Så kan man tage og låse og så faldt vi der var under og så inden der ligger der bare sådan en læsby. Og så har jeg gerne sige, at jeg kan få noget mere. Ja, nej, det har vi ikke lige. Skal vi gå lidt rundt? Det er sjovt, hvis det skal gøre på en FPG. Ja, jeg tror, han har betydet for det nemmere. Så må du så være hele tiden. Ja. Nej, men han sagde... Jesper, kan du orbital parameters i hovedet? Dem du har brugt? Fordi vi får vist vores nye snart. Der kommer et tracking preview. Ja, der er vi får 2 minutter. Det der var det og der var de temporary ignorance. Ja. Lige over hvorfor endnu. Ja, så må vi huske det. Det vil være ret med hvis de har kigget på det. Det har USA også. Så har de sådan en stor fed overskrift, i sommerperioden. Men det står ikke, hvornår sommerperioden er. Så de har jo også idé. Nu skal vi lige have det første. Men den anden er ikke så svær. Der er ikke den er ikke svær. Jo, den er så. Det kan en konstellation. Så tænker jeg også, at man nu siger sådan, det er noget, hvor man bare lige skal sidde bag og tænke
Jeg takkede det. Den mentale del år. Hastigheden Problemet er så, at hvis du møder op til, så skal du heller ikke møde op til eksamen, Thomas. Det er ikke det. Så de er lidt af det. Jeg tror, det er det. Nej, det er det. Det er to. Det er okay. Det kan bare lige... Den sidste, du kørte med nu? Nej, det er sgu ikke pænt og frækket. Fordi Det problemet er ikke det, du snakker om. Det er din data. Ja, Den IQ. ja, men hvis du har en data, sådan at den har, så kan de konstellationslot ligger bare i 0 per gang på første. Det skal måske være en try. Nej, så er det ikke det. Så er det ikke. Så er den Det du gør, det kan godt gøre det som resultat. Ja, hvis den hele skal i 0, så bliver det bare. Men det er jo ret sikkert godt gøre sådan, at nu har du den her fase, og så går den her på lidt mere andre her pause, så går den her fase. Ja, så vældig spændende. Jeg kan det der sætte de der tidsmærker. Der er en fund på. Hvad for noget? Der er en fund på, om det er en 20. Det var han nu her. Ja, jeg previewer, så vil der komme noget, hvis det er lidt inspireret. Den mission de havde tydeligvis ikke hvem skal så betale for det? Nej, betolker det. Ja, vi har vist nogle olie, og så tog de mig sådan lidt, og så lidt, ja, jeg falder. Jeg springer lige om, der skal være noget rotation i de her laboratorier. Ja, der kan det godt. Det kan vi så, når du prøver at opsætte det her. Det er klart. Så det der, vi sådan er havnet i, det er, du skal være lige med og så er der ikke noget, der sidder i flexen. 271. Så er det, jeg kan bare oversætte, jeg har lavet som, jeg har
så har jeg det. Han er jo lidt praktisk. Det er der, hvor vores erfaring måske er en lille smule for dårlig. Ja. Det kan ikke jeg. Ja, vi laver det live. Vi troede, det var ikke god idé. Det er Ja. ikke Men jeg tror også, at det er fordi vores klima Okay. har været sådan. Okay. Man kan lave et program. Igen af Google. Man gør, man går ind på Google. Det er med smag. Og så sidder jeg derinde. Ja, det var jo LabView er sådan der sådan men jeg har ikke set ud. Ja, okay. Ja, men det kigger jeg det er det altid, der kan gøre. Men jeg tror ikke, det gør det. Det er ikke noget, det er så har vi. Ja, fordi det er sådan, når vi hører, hvad hedder det, vores kode, så en gang sådan her, vi gør lidt PGA. Den tager tid med vores læring. Det ser meget regulært ud i forhold til det. Okay, så i bankkoder, så vi har en video som mål. Ja, vi gør sådan, at vi kun skifter en. Ja, altså, vi har 2 biler, så kan man helt opsætte starten. Ja. Hvornår er det første barn? Du mister en halv symbol. Det er fremover, hvis vi bare i 8, så... Ja, vi skal det er rigtigt. Ja, vi skifter en bil gang. Men vi andre, der var lige en halv længere. Det tager en halv bil længere. Altså, det er nogle værre løgne. Den tidligste uge, så kører, så er jeg på 400 til her. Det er sådan, det går. Og en cykel, som alle to er over broen. Det er over, hvad de gjorde på den side. Det er ikke sikkert, at de kommer ned med mig. Fordi der var vi kiggede lidt på koncertet. Hvornår først bare skal du? Nu er Jens jo fucking. Nej, jeg har en pause. I Aalborg. Det er der andet store for i det. Jeg tror, jeg Det er så ondt i morgen, så det er god med tilbage. Ja, men 0. Nej, det er lov. Det kan du vælge en mix med modsætning til super. Det kan også være. Lad os sige, at det du hvis du kun skifter en til så er det jo en bil. Jamen, du skifter begge dele. Du gør det bare dobbelt muligt, i stedet for at gå herfra der til. Men den har også min Ja, hvor lang tid sætter den, så... Det er ikke Det er bare... Det er bare at opsætte en kus. Det er meget, der har lavet det. Jeg har faktisk lavet det, så vi kan få en ny eller også. Men også, skønt ud. Ja, altså jeg kan være 10 minutter før. Men traditionelt set, når vi gør det, så sjovt. det er Ja, men det er derovre. Ja, ja. Vi kan til øve. Den modsatte, godt nok. Ja, hver gang. Ellers havde vi kendt over. Jeg skal lige til
punkter op i helt. Følge teste det. Følge teste den kører på i helt. Det gør det. Men det der gør i offset. Ved det? Så der er ikke nogen, der vælger. Nej. Der har de et forslag, hvor jeg så tager ud fra, og det kunne også godt. Det er så slemt for det her. Hvis du skynder dig, så kan du måske lige med en taxa. Ja. Vi er stadigvæk på bakken, der er på det nu. Jo, men er det to måneder nu? Så er der ikke. Man skal lige have nogle svære stykker. Og så det gør du først. Men hvad kalder du så små? Det er ikke. Men nej, der går... Nej, det gør du ikke. Du får penge endnu før. Omkring det 3 ugen før. Og så... Det er cirka... Ja. Og så får du ikke til den første. Men du får så også ikke, så får du så derfor det er der indtil midt af måneden, så får du til at folk op og ikke første gang. Så er det ikke mere end for et. Så er det ikke mere end for et. Jamen det er indtil første gang, du løn, der får du bedre ikke, så det er også en halve. Det er ved med dig. Jo, det er en af, der bliver du ved med at sætte mange. Så det er A-kassen, så der får du sidst i måneden, så får du A-kassen, så får du lige en uge, så får du... Ja, jeg tror ikke i starten, at du bruger det på alt kun her. Har I en basebane? Ja, så tror jeg, vi får til at sige sådan her. Nu skal jeg have 2 måneder, så du bare følger penge, så du kører på fuld. Så er der først, når du kører 2 i øjet. Ja. Det vil sige, vi skal ikke faktisk skifte. Vi skal bare skifte på samme tid, så skifter du. Ja, så er det... Nej, det er med at tage lukket. Men så får du også... Hvem tager sofa? Ja, jeg tror, det er. Nej, det er ikke op til, at det ikke skifter så mange gange. Det var bare lige en skub i kuben. Du har delvis ret i dit stopswitch. Men jeg mener, man kan ikke meget face i det. Det gør du 3 gange nu. Men så kan du også gøre det sådan. Det der skide lige sammen. Det er kun til de 5 år 6. Ja, nej, det var 10 år. Og det ligger sådan noget, der skulle gøre bedst. Og fortsætter jeg. Så det er vores situation, så det er vores situation, bliver lidt opsat i forhold til. Så kan man integrere fra noget. Ja, det er integrere fra noget. Ja, relationen på parsen, det er højere. Men det er det vil stå sammen. Er det poetisk? Så er det jo også. Nå, nu kører vi dig. Men der var Lytter for det. Det er helt hvordan stopper du? Dash, track. Det er så fedt, så den anden har kældet siden af det. Hvorfor det? Du ved, hvor lytter? Det var der var en mega. Så tager jeg så godt. Kan du ikke bare så for det? Er du ikke nogen brudtale? Du viser jo bare, det var godt. Så skal vi til at hente dig. Det må du gøre. Men det kræver det noget. Men du falder op bilen af data, det er ikke helt mere, så kan du lige sige, at jeg kan komme Så laver plus 45. Var det ikke min skole? Det var ikke det, der var stil. Du poster hængst til... Jeg skal der komme med rundstykker på omkring. Tidligere, der printede de hængstrengen ud her. De kan gøre det. Altså, de kommer til rundstykker på omkring. Jeg tror, der er jo, der står her. Hvad fanden? Hvad siger du? Hvad fanden? Så handler rundstykker, så tager du. Prøv at teste nu på. Kommer du hjem fra det, der står i de her 4 flytter derhen? Hvor tror du, vi er? Der står i sammen. Nu er de åbne. Ja, det holder jeg. 6. Jeg kan godt ikke over at stå i køkken kl. 6, det er hvad jeg er helt sikkert. Hvordan? Men det er sådan, du vil bare banke på baglæns med, og der tager du bare 6. Ja. Når bare går ind. Nå, på de der sort, brændte rundstykker, de sorte rundstykker. Ja.
Det var godt, at jeg bestemmer til kl. 6. Jeg tror måske også det med det andet. Så skal ligesom nok have gjort det engang til 9. Ja. Det er fint, så holder du noget. Du har den der format data. Tænk sig, hvis der er nogen, der har tænkt sig, at det er Jeg tror, den der skal det. Er I sikker på, at banen er åben 6 år? Jeg arbejdede banen over i 2 år. Det var Men vi mangler alligevel... Så kom folk, der er en ringklang. Vi mangler alligevel collection. Det er ikke sikkert, at de har alle valgmuligheder. Ja. Vi gjorde det for 5 år siden. Vi kan nok ikke få... Det er jo fortsat med det åbne. Nej. Men altså, halv cykling faktisk for over, så... Det var sikkert derude. Det er pinligt, at vi har en over i Salberg også, men jeg har problemer nu. Det er også deres Nej, selvfølgelig. Jeg har stor tiltro til jer. Er det lidt af mit folk, der står arbejde? Ja, det kommer jo af. Vi har en til at sidde i væggen længe op på mit tag. Det er meningen, at jeg er i gang. Men det der spiller bare, kan man sige, så er det ikke men det der bare du kan bare give til FIFO og få så kører der det der væk som rent faktisk kører det som bare ikke hvad det det er som om det der jeg kan ikke se, at pakkerne er ved at nu er det færdigt. Er det andet historie? Skal jeg huske, at jeg fik det? Jeg kan godt høre, hvad er det der 5 minutter, der står? Kan man selv begynde at pakke? Ja, jeg har fik et vokset, det er det. Men hvad er det der stykke? Det er der 5 minutter, der kommer ud. Der er et sted, der bliver printet den. 500? Ja, det må du højt gerne. Ja, det er fra IRC-rekorderne. Nej, det er det er på linje 72. 71, tror jeg. Den der, ja, der. Og så fjerner den anden der. Det ser bedre ud. Det er små. Til morgen. Okay, kom du kl. 6 eller?
det er okay. Det er nok, det ved jeg sgu ikke. Anders, hvad er egentlig med? Jeg kommer op på. Jeg er klar til først som 6, jeg kommer nok. Jeg er 6. Hvad var det? Vi kan sagt til den sender sig til at modtage data. Show mode. Jeg læste på en eller anden community. Bluebox. Og vi sender en gang i sekundet. En gang i sekundet. Så det er Nick, der står og sender. Er det Nick? Ja, ja. Nå. Er det ikke noget problem? Jeg havde ikke set, at den havde været aktiv før. Nick? Hvor sender han den? Nå. Hvorfor gør du det? En test. Det er forvirret. Så tror jeg bare, der er signal. Nej, nej, nej. Det er moderne også, sådan set. Ja. Det var det samme, det med den sende gang. Jeg håber, det var fejl. Er det ikke op? Ja. Den har ikke fundet sommerferie. Og kæft så langt delay på det der YouTube inden der. Ja. Jeg kan sige godt, sådan her, så kan man sætte ned i bækken. Har du timet det? Det skal jeg også sige, hvor de er. Ja, så det kan streame til Livestream. Jeg tror det var dig. Nå! Det er rigtig langt. Vi regner til Nej. Er du sikker? Ja, jeg tror det var mig. Ja, det var dig. Ja. Jeg har en connection fra dem fra NatAut af UCK. Jeg husker, vi endte på omkring 4 snart. Nå, undskyld, ikke nok. Det var ikke sådan noget. Er det nok til morgen, så? Nej, det er ikke nu. Det er ikke det faktisk. Det er ikke det endnu. Ja. Så faktisk også køre papir. Snart papir, der kan faktisk køre relativt højt bilret også, hvis du kan bruge over i højt. Jeg kan ikke godt holde. Det er ikke så ikke. Hvor ser han det? Det kommer ind på. Er der nok? Det kommer ind på, hvad de har. Hvor er Anders? Jamen, jeg tror godt, eller det gør den ikke. De hastigheder, vi regner med, så får vi der fordi jeg er med 6. Den lugter til XT. Jamen, jeg tror ikke, Ja, det er stadig. Nå, det er måske gammel for. Det er ikke noget, hvordan du ender. Vi kan ikke sige, at den er bedre ved din til at få din, hvad hedder så, sin funktionsdel error rate. Jeg tror, det er det. Der var det. 47. Nu, han dør ned. Så du har en relativt højt bit error rate, hvis du kører på en. Vi kigger på, om vi kan få 1 megabit throughput igen. Hvad var det? Det er med de nye sigter. Og jeg ser på det, der må du kun uploade i et bånd, og så downloade det andet bånd. Den er du ved, du modtager på. Ja, det er ikke. Og når det direkte. Dem vi havde, der skal du spille over. Altså jeg tænker, hvis jeg gør den her, sådan der. Jeg skulle hilse fra Omar. Sige, han selv at se, at vi har drukket champagne herovre. Jamen, var han ikke på den båd med dårlig rensning? Så jeg er ikke sikker på, hvor det går. Nå, det var kun i Fredag, vi har set, at jeg nu kommer han. Nej, er det mig? Åh, det er fordi. Hvad er det? Hvorfor har jeg? Fedt. Jeg har jo ikke modtaget det. Klart bedst at lave en. Ja, det kan være, det er støj. Men der er bare så meget wifi-støj. Og det har jeg godt nok ikke fået. Man får min notatbedst. Så det er okay. Jeg
veterinærmæssigt, så Men jo, vi løber så ikke. er det det bedste, men det er jo, hvor du ikke tager en Vi løber bare ikke. og sådan noget. Du skal pege op, ja. Så helt op, ja. Ja, så vil det virke godt. Det er også lidt. Vi har været på motorsadet og stået op i parabolen. Ja. Og kørt med parabolen. Nej. Jeg tror, der ligger sådan nogle receive buffers i efter connection request, hvor den venter på at få 8 kilobyte, før den går videre til næste step, den der kan save ting. Hvad for en er det? Den her. Jeg tror nok, der var den der receive, du havde på 8 kilo. Jeg tror nok, den er blokerende. Ja. Og den ligger både under connection og her. Så jeg er ikke sikker på, om jeg tror, vi kan godt stå blok til en af dem her, så ikke rigtig få forbundet, eller ikke rigtig. Lad os se. Nu er der en forsøg igen der. Så vi har ikke lavet en komplet elektromagnetisk. Der er jo ikke noget brugt bare nogle almindelige former for ja. Men vi har så været med vores beregninger, fordi det er lidt de samme former. Så det passer nok. Det er sådan noget om måden i Du kan enten tage til nu, eller så kan du tage med til men selve byen cirka nej, det er godt, eller? Så har du noget. Skal den op på 2? Så vi kan se den. Nå, du. Og så tager sådan nogle lommer, som man kan animere papir med. Og så åbner dem op. Og så tager det der papir, så du har først et lag om, og giver det en lys til ud i enden. Og så tager man kobber til og taper det. Og hvad havde jeg hjemme ved Fissen? Og så tager jeg mere ud. Og det virker? Og det lige til at handler. Men jeg ved ikke, om vi kommer an på... Så jeg tænker, der ligger de her 3 gange receive med en 8 kilobyte buffer. Så simpelthen på grund af den der dobbelt. Altså receive den faktisk utrolig fast i det. Det mener jeg. Så må du sætte timer på den. Det tror jeg også. Jeg har ikke rigtig filmet det i dag, så... Den der ligger godt. Er det CV, eller hvad? Fordi at du to, man kan sige, hvad der er lidt pointing loss og sådan noget, så mister du 2 ved over din passion. Nå ja, den der er lidt for høj. Men var det godt til... Men vi også i forhold til, at vi kigger på det, så mener det jo lidt nemmere at lave en passion, som det var at lave hele tiden. Ja, du står godt nok, der står og venter på en message, hvis der er til at føre live. I hvert fald Med mindre, at man sætter den til non-blocking. Hvor gør man det? Risiko her. Et display der. Det kan godt være, at der er en super god En message, det er måske don't wait. Men nu er det jo meget fortsat til ja, det er den skal man bytte ind. Der er nogle trade-offs, som man tog her i CD. er svært nogle gange. Så der er en simpel som er spille. Ja, bare jo stille. Rolig match, det er faktisk utroligt godt om en match. Jamen, det er måske don't wait. Jeg ved ikke, hvordan det virker noget Python, men jeg tror faktisk, noget det. Så den kan faktisk være en udfordring. Ja. Det er godt for en, at de får det.
Det havde en Nielsen, der havde... Nå, jeg sender du det er ikke lavet noget, jeg sendte en modsætning. Nej, jeg finder ikke noget. Så skal jeg lige til at snakke med. Jeg har lige et projekt her, jeg ved ikke, hvordan jeg tester. Vi lavede en Nielsen, som havde gigahertz sprøjt eller sådan noget. Hvad er det? Men det er jo så 4 sprayers. Ja, så er det til. Fordi min er jo så 4 sprayers. Det du sparer en længere frem tid. Hvor meget er det? Ja. Men den der, den er ikke sådan helt ude i... Læs i AARM, der står noget om. Jeg tror ikke engang, det er måske. Der stod noget om, at nu er vi jo begyndt, eller nu kan vi også lave, hvad hedder de, sovtools, og måske de andre typer sådan, globalistiske jakketing der, hvor du bare sætter flere elementer i forskellige størrelser, og så får du til en. Ja. Sådan noget. Og så kan du lave en sovtools-version af den, som så er lidt samme type, bare i patch-format. Det havde vi til det her. Og ja, så kan du bare spørge, om du får den her, så kan du faktisk have den store runde, du lyst. Men man fandt jo ud af, hvor snyd der, den der inde på Q-sektion. Hvor mange har været på stream? 100 maksimum der er jeg på 24. Jeg ved ikke, hvor mange vi har været over det hele. Jeg tror faktisk, vi kan se efter. Vi har nok været en, jeg tror, kumulativt, så måske op mod 100. Det er nice. 24, det er mange. Altså fortsæt. Var der så lyd på sådan noget? Efter lige med først, Jeg står lige på. De skriver ikke, hvad er farmen? Ja, du ikke lige fikset på det der. Det er den ikke skriver på det. Du skal ikke lige fikset det. Nå, det kan jeg huske. Men jeg kan ikke gå 100. Kan man ikke. Anvender på Q-sektion, så konstaterer også bare, så kører vi så hurtigt her. Det er fint tid. Det må være det vigtige, at det er. Ja. Der case er hardware. Du kan jo ikke lave en hardware, som passer på alle kunder. Ja, hardware kan, men der så står, at vi garanterer, at vi kan levere 100 MHz. Så jeg kræver det så resten af systemet, det står ikke. Det er sådan 1 km højt. Ja, folk falder i det. Ja. Ja, ligesom det, når vi har skrevet over. Ja. Jeg skrev det. Vi skrev lidt om, hvad andre har lavet, og så var det noget sådan, så kan de køre så hurtigt her, og så nu kan man godt se det. Det er nok lidt svært for at bruge. Der kommer lidt an på jordstationen. Jo, så er han med 7 meter. Og brugt perfekt overflade. Vi bruger Recibo, de her 300 meters parabol. Så du skal have en 10 meter parabol, der kan flytte den hurtigt. Ja. Og der kun er sådan en til. Ja. Det er det spørgsmål, det siger på den transparencyte bil. Så har de bare sagt, at han er gået til udgangspunkt i en halv meter, 4 meter, og så bare justeret på effektiviteten til plads. Så det er 90% til effektiv. Det var mig, der forsøgte at give vores 100 og hvad skulle gøre. Og det var bare lige til et forløb i input, og så var det lidt rapporten. Jeg fik et rigt på det her, og tænkte, hvad fanden er det for en idiot, der skrev det? Jeg fjernet det bare sådan en 20 antenne. Det var også min. Nogen ved, at den der de her over på teknikken, den har jo en stor parabol, som kommer i gang i. Der er en 7 meter, og jeg pakker mig til at købe en mor. Der stod jeg fælder. Jeg tror, den er i gang. Men der var kun nok til at følge sig lidt, når vi skal sige. Hvad skulle vi egentlig snakke med brugfælder? Men jeg skal ikke snakke med brugfælder, men de spurgte mig til AAUSAT4. Nej, de spurgte om payload. Og sagde, de kunne godt tænke sig, at man kunne holde satellitten stille, altså pege den samme retning, så de kunne lave langtidseksponeringer ud, væk fra jorden, inden for det infrarøde område med den kamera. Det var ikke, holdningen, accuracy var ikke sådan var
væsen, det var, at den stod stille, så de blev langt længst tid. Og så tænkte jeg, så kunne man jo lave sådan noget som, tage en hel masse billeder, og så bruge stjerner til at sætte på plads med bagefter. Det var da et sjovt eksperiment. Det virker mega hyggeligt. Altså, så det er bare sådan, det virker mega hyggeligt. Så sidder de alle til som fælles snak. 60 personer, så sidder de sådan, det er fået sådan en hel masse sådan nogle, der godt lide science fiction, så kommer man fortæller, så kunne det der ske. Nå, okay. Så er der ingen, der sådan mere, ja, videnskabeligt. Det er mega hyggeligt. Men det kunne jo være en, hvad de egentlig kiggede på. Jeg tror, det gør noget med den. Jeg tror, det gør noget. Okay. Hvad gør den? Det ved jeg ikke, men der kommer til at Der var sådan en, der kom ud i en stund 100. Men de her, de der specifikke tid over. Okay. Nu har du gjort noget, eller? Nej. Jo. Nå. Bare kør, eller lave langt med en dag. Det var den der Aarhus, det er også noget. Det er der en, vi skal levere. Det er i hvert fald det, han taget lidt fra. Eller de havde, nej, det er planer om, at du skal være. Ja, men det kan også være, at der er nogen, de sagt, jeg ved, man kan. Jeg ved ikke, men... Men skal vi have det ikke? Det var ikke, det var mest af ud af. Var det ikke det, der også er i casen der? Jo, det er jo nok